der plejer jeg at touche flere sammen med den, der kommer ind til sidst. Ja, super. 10. And the wolf among us in the middle. Now. Kommer der ulve? Nå, bare har den selv. Very good englandsk. Ja. Fina, fina, fina. Vil jeg ham lige lægge lidt? Ja, lad mig lige lægge. Skide godt med de hunde her. Vi skal over på gul marker. Efter den her. Yes. Wow, det var usynligt. Det var perfekt, man. Jeg kommer 5. Ja, bare stak nu. Beware. Det er noget skævt i der. Nu igen. Gentag, tag det roligt. Hvad er der, Chili? Det var din og en anden demon, der også skidt op med det pimp. OX. Lucifer's language. Kan du komme op på gul igen? Har den siden. Dejligt at se, hva'? Jeg tårer dig. Kom ind, kom ind, kom ind. Okay, fint nok. Tæller på det der. Oh. Så er vi fuld. Okay, klar, man among, op med det samme. Kom op. Ser godt ud det her. Spurt. Finder jeg samme pladser.
hen med chili. Kommer ulve snart? Turn down it. Turn soon. De er døde, så hopper jeg ind. Ned med den lille. Ind alle sammen. Stack up. Personals nu. Kom ind og få vinkeren. Nej. Vi flyver ind over til Lund. Så er det færdigt. Jeg tror, vi har den her. Hvis I møder de næste hund, så ignorerer I dem bare. Stop. Der står ude der, hvor ikke så stod en mark. Ja, det er det, jeg har været på. Det var fucking fedt, altså. Åh, kæft den trinket der. Press.